Hvad så der er YouTube? Niklas her med en lille abe og en lille fed pølse. Siger Niklas. Ej, jeg er aben. Hvem er aben og hvem er pølsen? Jeg er aben. Pølsen, den er Niklas. Ja, og i dag skal vi spille noget dejligt deathmatch. Kæft, Ja, og Andreas han sidder og spiller case clicker eller sådan noget. Niklas, case clicker, første Phoenix-klasse af VP Asimov. Jeg har kraftet med lort til M4. Virkelig, det var Fik mig helt... da lige. Ja, det var helt, jeg fik der. Virkelig, jeg er virkelig ringe. Du skal se det i videoen. Ja, du skal se mig med AK nu, om der er. Det er jeg god til. Nu skal du perfekt timing. AK, det er meget bedre til en M4. Men drenge og piger, eller hvad der nu ser os, jeg vil gerne optage, men jeg kan ikke, fordi der er et eller andet i vejen med mit Fraps. Det er derfor, jeg Der optager. er jo sådan optager for det meste. Ja, men vi skal nok komme til at optage til dagen. Det glæder vi os bare helt vildt til. Det er også derfor, vi spiller rigtig meget CSGO. Ja, især deathmatch. Ja, og arms og race, mand. Ja, arms og race. Vi kalder arms race for arms og race. Arms og race. Det var mig, der fandt på det. Ja, hold Ja. kæft. Shht. Nu er det os, der sidder og spiller. Du er biperson, Andreas. Fuck, jeg har det på. Og der one-tap dog med en Tech-9, som ikke var one-tap, men var spray. Der er svart, jeg vil gerne nakke dig. Jeg er hen imod Dors til Lund. Jamen, ja, lige. Så kommer der en fra siden. Du er fuldstændig ligeglad, du siger bare lige, hvor du er. Ja, jamen, det er bare, det skulle ikke komme. Nej, lad være, nej, mand. Hvad hvis du er velkommen? Men så havde jeg ikke sagt det. Ja, jo, fordi vi var på samme team, jo. Jeg kan godt lide, for dit hold, ikke? Der går folk bare all in med knife. Jeg har haft 3 stykker, der er løbet efter mig med knife lige før. Vi skal også blive bedre med USP og sådan noget. Og jeg skal også blive bedre med M4A i 1. Ja, men vi skal også blive... Du ved, vi skal også... jeg tror efter den her, så tror jeg, vi skal gå ind og spille lidt med U-Clock og USP og sådan noget, så vi bliver bedre med pistoler. Det kan jeg prøve Så lige vi kan vinde jeg er faktisk ret god til pistol. Det er netop det, jeg ikke er. Nogle gange, hvis jeg har spillet sådan 3-4 competitive, så kan jeg godt finde ud af Clock og USP og sådan noget. Holy crap. Fienden havde sit våben der på venstre side eller sådan noget. Det så lidt mærkeligt ud. Man kan ikke se, om andre folk har det i højre eller venstre. Jamen, det lignede det bare. Han havde den i højre, nej venstre. Ja. En pit, det kan jeg ikke lide. Der. Ja. Deadlock. The one Men der skal du fortælle lidt om dagen, nu hvis folk ikke har hørt det. Ja, vi har oplevet noget grej, der snakker vi lidt om det, men vi ser ikke rigtig, hvad der er. Men der kommer sådan ret mange folk, nogen fra mig, fra min familie. Nej, jeg tror ikke rigtig, jeg kommer nogen fra min undtagen. Janis. Min lillebror, ja. Min papfar kunne nemlig ikke. Men nogen fra Niklas familie. Og så nogle... fars venner. Ja, min papfars venner. Lidt nogle af min familie, men ikke så meget. Ja. Og så, altså det er sådan nogle Pers venner, sådan nogle venner, som... Ja, det er på grund af, at far. min papfar og Darius' papfar, de i sådan en gruppe PS-drenge, hedder de. Hvor de spiller PS. Ja, ligesom FIFA. Ja, det er ligesom FIFA. De har sådan en gruppe med det, hvor de sådan spiller mod hinanden og kan vinde sådan pokaler. Det er sådan en rimelig fedt. Så forklar det der med ham, der er manden der. Ja, og der kommer vist også en, der har været en af de bedste til verden til AV i CS. Jeg ved ikke, hvad for en CSGO det var. Men, eller hvad for en CS, det var sgu ikke CSGO. Men han var sådan på det hold, der var 19 bedst i verden. På det tidspunkt. Ja, hold kæft, det er svært at spille, mens man snakker. Ja. Når man bare sådan snakker hele tiden, så skal man også koncentrere sig. Yes, ja. Det er derfor, jeg siger, det der er jo så forklaret lidt om det der. Nu fik jeg en besked. Jeg ved alligevel vist lidt mere om det. Og det var bare det er i hvert fald det, de sagde til mig. Ham der Thomas Dagbjerg, eller hvad han hedder. Kommer han? Jeg har bare ikke styr på, hvem der kommer. Jeg ved bare en, der hedder Cox, som tit fik som min computer, og dig og Janis og Benjamin kommer, og min far og Mads og Paul, hvis du ved, hvem det er. Hvem?
Hvad med... hvad hedder det nu? Hvorfor kører du med M4A4S? Det er fordi jeg har lidt nemmere ved at ramme. Nemmere. Det gjorde rent faktisk ondt. Jeg har nemmere ved at ramme. Den er blevet mere præcis. Men skader ikke lige så meget. M4 kan bare one-tap nu, den M4A4, mand. Wow, var det dig, der var nede i CT? Ja, jeg så dig ikke. Jeg hoppede lige sådan, at jeg ikke så dig. Du kan se på videoen. Jeg så dig i hvert fald ikke. Hold da kæft, men hvad er det for noget spray, jeg har? Prøv, jeg får headshot. Det gjorde ondt, det der var dig. Kunne du lide en jump shot? Ja. Det gør ondt, lad nu være! Jeg er kraftigt med god til. Det var spray, det der, Niklas. Seriøst, helt seriøst, jeg står og sprayer med en klokke og har 5 HP tilbage. Så mange hits! Jeg er virkelig blevet god med den her M4A1. Hvis man nu øver sig med M4A4, så bliver man sgu da bedre med album. Altså, den er mega upræcis, synes jeg. Der M4A1, den er faktisk meget præcis. M4A4, den er altså mere upræcis, end den er præcis. Den er men den skader teknisk set mere. Den skader mere. Jeg kan bedre lide M4A1. Jeg blev knifet, fordi jeg lige skulle reload. Men mig, Darius og Andreas, der er med i samtalen, og en der hedder Emil, vi laver også snart et hold, og så skal vi have fundet en til player. Ja. Og så løfter vi TDT, fordi de spiller aldrig, dem der rigtig er på, det er mig og Darius. Og Andreas. Andreas er altså nærmest på hver dag. Ikke når man ringer til ham for mig. Jeg snakker med Andreas ret tit. Han tager den ikke, når jeg ringer. Fordi han ikke kan lide det. Men der er mange, der ikke kan lide mig. Også alle pigerne fra min klasse, ikke? Der hvor jeg kom tirsdag, hvor jeg havde fået mine togskinner på, og jeg havde lige fået togskinner på, det fik jeg i går. Og det var derfor, jeg ikke var i skole der, på grund af, at de klemte helt vildt. Eller gjorde ondt. Og så må... Fuck, hvor nice. Spillede du så ikke bare? Hvad? Og spillede du så ikke også bare? Jo, klokken 1, der fik jeg lov til at spille. Men var det ikke også lidt svært at spille, så når det klemte så meget? Jo, jeg synes, jeg havde intet aim. Sådan no men jeg er hands, som man stadigvæk ville lidt kalde åben. det i Black Ops, eller Call of Duty. Jeg vil kalde det no hands. Fuck. Men jeg er stadigvæk lidt ondt, men jeg kan godt spille med det. Okay, næste runde, ikke også? Skal så ikke bare sige, at vi spiller med only et eller andet handgun? Pistol, eller hvad? Ja. Så optager vi også det, ikke? Ja, skal vi lave det i 1 eller 2 videoer? Jeg er ligeglad. Laver vi det i 1? Okay. Ja, ej, vi laver det bare i 2. Ja, så er der også flere videoer. Ja, for det nogle gange kan godt være, at vi ikke har tid til at optage. Hej, Darius. Men alle pigerne fra min klasse, ikke? Da jeg kom over i skolen, fordi jeg skulle hente Benjamin og Siv, ikke? Altså mine søskende og med min far. Der, nu er jeg ved at blive helt tør i halsen. Men der skulle jeg hente mine søskende. Og det var dig. Det gjorde ondt. Nå, nu kan jeg lige snakke. Der skulle jeg hente mine søskende, så på grund af, at min lillebror han er samme sted, som hvor mig og Darius har klasse. Og fik for tit for ærlige ting. Wow. Hallo? Niklas, man kan ikke høre dig. Ja, undskyld, der lige skete. Ja, jeg troede, det var... Ja, der var lidt vej. Skype, det røg bare lige. Ja, men hvor kom jeg fra? Jo, mig og min lillebror, vi havde samme sted, garderobe, samme gang. Bare lige ind ad en dør skal vi hen til mig der skal i parallelklasse. Så når jeg kommer ned ad trappen, ved ikke om I nåede at høre det. Så da jeg kommer ned ad trappen, så siger pigerne fra min klasse, hej Niklas! En der hedder Mathilde, hun er sådan... Vi fjoller lidt sammen. Og nu skifter vi maps så snart på hende. Men hun siger hej, og jeg siger hej, og så står der en masse piger fra min klasse, og så siger de hej, og sådan, og så siger jeg selvfølgelig selv hej. Så siger de, hvordan har du fået bøjle på? Så siger jeg, ja, må vi se, og så viser jeg dem det så, og så siger de, gjorde det ikke ondt og alt muligt? Og så sagde jeg lidt og sådan noget. Det gjorde ikke så ondt at få dem på, men ja. Jeg kan sige på hold sammen.
Husk det only pistol den her gang. Nå jo, jeg kører teknik først. Ja, det bliver... Nej, jeg køber bare Glock. Det er godt at lære overhovedet ikke at købe noget, det kunne være nice. Det gør jeg da tit. Kører da også bare only Glock. Okay, og nu bliver det alligevel en. Videoer egentlig. Det er lige meget, men nu stoppede det bare lige, nu er vi inde i den her runde. Kæft, fuck nej, mand. Jeg havde skadet ham der. Nej, du havde ej. Jo, jeg var lige død derhen. Mener jeg rent faktisk. Jeg ramte ham i hovedet, så meget skade var han så heller ikke. 27. Der er en short. Jeg fik ham igen. Headshot igen. Nej, jeg fik ham ikke headshot før. Jeg ramte ham bare en gang i hovedet. Der one tap dog. Jeg spawnede lige ved en runde. Hvad? Og så giver han skyder bare et skud på mig, så død. Det var 2 kills. Jeg har også allerede 2. 3. Jo, vi er bare med Glock. Ja, og næste runde så kører vi bare USP. Ja, men det bliver en ny video. Ja. Det er jeg ret sikker på, fordi ellers så bliver den også lidt for lang. Det er bare lige meget. Den bliver alt for lang. Fuck, man, der er 3 her, og de kan ikke finde ud af at ramme. Hvorfor bliver altid one-hittet om der wow, er prøv lige at kigge op i højre side, folkens, hvis I ser med. Det var lige easy 4K. Altså i hvert fald 1 assist og 3 kills. Jeg har lidt lort i med den, men det man kan godt overleve. Ja, jeg kan godt lide at ligge øverst med 8 kills. Jeg one-tapper mega tit folk. Hvad synes jeg om mit aim med Glock? Jeg synes det er fint. Mit det er ok. Mit aim det har været meget bedre med Glock. Bare lige det der, når man kommer sammen eller mod nogen der har M4, det er ret nederen. Som jeg lige har gjort. Der er du, der jeg skal lige følge efter, så jeg lige kan tage alle dine kills. Okay, du bliver bare one-tappet. Ja, det er jeg blevet gjort sådan de sidste 3 gange. Men jeg fik da mange kills ellers. Jeg har 8. Hvad har du? 9. 9, 10, nej, 9. Fuck. Og 2 assist, så døde 9 gange. Aha, jeg fik en mere. Jeg har 9-8. Jeg har 10. 10-9. Nej. Jo. Nu har du. Og nu dør jeg af en shotgun. Nej, jeg tog en M4. Det er slemmere. Nej, så får jeg... Ej, fuck dig, Darius. Jeg står og plukkede ham i hovedet. Men det gør jeg også. Ej, så rammer jeg begge to i hovedet. For mange skal lige hit med Glock. Det kommer an... Nu har de jo armor på, så... Nå. Nu er hvis ikke, så får jeg de været død for 2 hits. En af dem 5 HP, GG. Jeg har ramt ham også i hovedet. Så jeg tror, det er sådan en fair play, hvem der havde fået. Prøv, jeg ramte ham okay, jeg lyver ikke engang. Jeg ramte ham 7 gange. Jeg fik en med knife, og han havde P90, Darius, jeg fik en med knife, og han havde P90. Jeg var lige ved at få en, der havde nikke, for jeg ramte ham fucking 7 gange. Har du konsol til at se det, eller? Nej, det står der bare, når jeg dør. Jeg døde jo af ham. Nå, ja, okay. Power, han er kraftedeme dårlig. Ja, ham med auto-shotgun. Jeg synes kraftedeme bare nærmest de fleste, de er dårlige af dem, vi spiller med. Jeg synes bare også, der er blevet gode. Jeg ligger anden øverst. Jeg ligger vist under dig. Du ligger anden nederst. Altså, hvis du kigger op på toppen. Ja, du ligger anden nederst. Med 11 kills. Kæft, det er easy det her lige nu, synes jeg. Der er en T. Min det lagger bare nogle gange. Sådan små lag spikes. Så prøv det der, du har sagt, det der med at lige hurtigt stoppe, så starte med det samme. Nej. Det er bare sådan, nogle gange så lagger det lige kort. Og så bare lige sådan, det der millisekund lag, der... Nå, ja, okay. Det har jeg også. Men det er sjældent. Eller ikke sjældent. Skal du egentlig konfirmeres eller non-konfirmeres? Hvad skal non-konfirmeres? Hvorfor det? Tror du ikke på... Ja. Nå, pis. Fuck, det er ham der. Føj.
Det spawner, og så skyder ham der mig bare. Er dine forældre egentlig også non-konfirmeret? Ja, de er også non-firmeret. Kenneth han er vist også, tror jeg. Han tror på sådan et eller andet tro, han bare lige fandt sådan, det hedder det flyvende spaghetti monster. Det er sådan en mærkelig tro. Hallo, oppe i deres hemmelige gør, der er der sådan hvad hedder det nu? En ølvulkan og en stripperfabrik. Holder du så fest, eller må du ikke det? Ja, det holder jeg vist nede med mine bedsteforældre, og så skal jeg, så må jeg vælge et land, jeg må komme hen til. Nice. Så vi kan også øve os lidt med AV senere. Jo. Næste gang så tager vi USP. Og så efter det skal vi så tage AV. USP til, jeg slår lige til. Den er faktisk ret overpowered. Ja, eller P2000. Det du kører med. Fuck dig, så tog du med killer, så dør jeg bagefter. Ja, jeg one-tappede ham. Ja, jeg havde sgu da også stået. Nej, nu byttede jeg hold. Fail flick. Jeg har byttet tilbage. Nice. Ej, nu begynder jeg at blive overhældt. Hej, jeg jumpshottet en. Hvorfor har han der sådan en shotgun? Og så lige, han står bare på en måde altid tæt på, der hvor jeg er. Fuck. Der er en anden her, der har en godt våben. Ja. Men der brudte der, han er også ret god. De kan bare ikke finde ud af at ramme. Jo, jamen jeg... Ved mig, de rammer mig altid sådan i hovedet. Du ved godt, når jeg tager det der 3 ting noget ikke op på. Du ved, hvis du højre klikker, ikke? Hvad for noget? Hvis du prøv at trykke på højre klik på klokken, så skyder du med 3 skud. Der gjorde jeg det lige, så fik jeg lige et headshot. Det er mega svært at bruge. Nogle gange. Det kommer an på, hvor langt væk du er. Der fik jeg en med det. Men hvis du er bedre til at spraye, så er det dårligt, ja. Men tæt på, der er det godt. Jeg prøver det tit tæt på. Kan jeg prøve lidt tæt på? Ej, fuck det ham. Han livede gamet. Kræfter med bøs. Ja, du har faktisk ret. Jeg skal bare lige finde ud af, hvordan man bruger det. Ja. Bare sigt efter brystkassen. Jeg mener, man skal lige der sådan, hvordan, hvornår man skal slå til. Det er sådan lidt med det, jeg mener. Nå, men hvis du skal bruge det, ikke? Sådan tæt på, så skal du bare sigte efter brystkassen, fordi så går det opad, og så på tidspunkt... prøv at se min kills, jeg fik lige 3. Wow, der står en shorty, og jeg står sådan midt på side, og han kan bare tydeligt se mig, og alligevel så får jeg dem. Jeg får dem begge med 8 HP. Du er 26-22, jeg har en 26-26. Har du 26 kills? Hvor er du? Jeg kan ikke se dig. Du er der. Jeg burde have 27, hvis jeg ikke havde dræbt mig selv. Ja. Okay, jeg er 27-27. Ej, lorte, jeg har to shotgun. Ej, hvorfor skal jeg fik til skade så lidt? 5 gange lige med 50 HP. What the fuck? Så ligesom jeg godt kan få mine forældre til at downloade et program til at redigere, så kommer der også god grafik jo. Fuck, vi koncentrerer os bare lige nu. Vi er bare sådan tryharder. Ja, bare sådan nogle konkurrencemennesker. Vi skulle da bare tryharder, mand. Ja. Jeg begynder at få den i håndled, på grund af at jeg skyder så hurtigt. Det kan du godt klemme alt om. Jeg begynder at få den i håndled, på grund af at jeg klikker så hurtigt. Tak, Kenneth. Hvad fik du? Jeg fik et eller andet, hvad er det? Nå, det er æblemus med vanilje i. Sådan noget vaniljecreme. Hvor snyd? Det er bare at være hjemme med mig, mand. Tror du egentlig snart, du... Nej, det snakker vi ikke om nu.
Bare mute dig selv. Nå, okay. Men vi ses YouTube. Ja, dejligt at spille igen med dig, Darius. Ja, tak lige meget. Og jeg får lige drop. Vent lige. Og jeg fik en P250. Hvis jeg får et drop nu, virkelig, så er det 3. gang i streg for drop. Okay. Nej, det fik jeg ikke. Men Men vi ses YouTube. ja, vi ses. Hej hej.